Brian, jeg ved godt, du ikke gider, men vi er nødt til lige at snakke om et lidt hårdt nederlag i en ellers rigtig god anden halvleg mod topholdet Hammer i topkampen i weekenden. Tag lige lidt ord på kampen. En svær første halvleg, mest på grund af vinden. Vi spiller den egentlig fornuftigt nok op og kommer også op frem til nogle chancer for at score. En skide flot mål fra Philip A. Men vi må jo bare anerkende, at de havde første halvleg, især fordi de havde vinden med sig, og det gjorde det nemt for dem. Anden halvleg, der vinder vi jo hele bøtten og spiller dem jo egentlig mellem mindre ud af banen, og så har de lige to chancer i løbet af anden halvleg, og den ene den får de jo så fuldt udbytte på, og får lige den sidste streg med hjem der. Vi glemmer den kamp og må konstatere, at hvis vi kan tage 3 point i næste, så er man stadigvæk med, og kan stadigvæk kæmpe med selvfølgelig med ham om den første plads, men det hedder IKAST. FC, og nu har jeg selvfølgelig det der, det er på lørdag, på udebane. IKAST var jo egentlig med i toppen i sidste sæson, men i den her sæson er det lidt svært for dem. Nogle unge spillere, så vidt jeg forstår på det, så må du rette mig, hvis det er helt skævt. Hvad kan vi forvente os af det IKAST, vi skal ud med? Vi skal ud og møde et ung hold, hovedsageligt med U19-spillere. Så jeg regner da med, at det er nogen, der har en skide god form og kan løbe stærkt. Så det er jo noget, vi skal ud og se, om vi kan få lukket lidt ned på. Hvordan skal han fremad og vinde den kamp? Vi skal tilbage til det, vi startede med i sæsonen, og så skal vi køre fuldt ud på det. Vores flot fodboldspil, spille dem rundt. Til have tålmodighed i generelt hele vejen igennem, og så skal målene nok komme stille og roligt. Ja, vi glæder os. God kamp. Ja.